Transport på celleniveau. Cellemembran er en cellemembran. Det er en halvgennemtrængelig membran med en tynd hinde, som er gennemtrængelig for nogle molekyler, men ikke for andre. Det bestemte især af molekylernes størrelse, form, elektrisk ladning og dens opløselighed i membranmaterialet. Diffusion er en konstant bevægelse af molekyler, der fordeler dem jævnt. Selvom partiklernes varmebevægelse er hurtig, vil det tage lang tid for partiklerne at diffundere over en afstand på bare 1 ml i en væske. I vores krop er diffusion en vigtig transportform, for blodet diffunderer livsvigtige stoffer ud i cellerne, og fra cellerne diffunderer affaldsstoffer den modsatte vej. Passiv transport er, når stofferne diffunderer gennem cellemembranen. Dog kan nogle stoffer ikke trænge igennem. De får hjælp af proteiner, så stofferne kan diffundere igennem. Der er ikke brug for energi i denne proces. Når en celle skal udskille eller importere et stof i den modsatte retning af hvad stoffet vil diffundere, benytter cellen et protein til transport af stoffet. Denne transport kalder man aktiv transport, og for at proteinet kan udføre det, skal den bruge energi i form af ATP. Aktiv transport virker kun med molekyler, som ikke kan trænge igennem cellemembranen, altså polære og store molekyler. Ellers vil de bare diffundere tilbage. Et eksempel på aktiv transport er, når en plante optager næringsstoffer. Koncentrationen af næringsstoffer er ofte større inde i plantens rødder, og der er derfor brug for aktiv transport.